det, der går gennem tankerne som unge kriminelle ballademager, det er jo ofte, kan man sige, det er jo ofte den der følelse af, at alt kan lade sig gøre. Jeg kan gøre det hele. Der er ikke noget, der er ikke noget konsekvens. Der er, det her, det kan man sige, det er det rigtige. Altså, det er det rigtige, jeg gør. Jeg bliver i hvert fald, man bliver populær, man bliver der er nogen, der bliver opmærksom på en. Man får feedback fra det forkerte. Og en anerkendelse, det er jo i bund og grund en anerkendelse. Bare fra en forkert del af samfundet, eller en forkert del af menneskeligheden. Ikke? Altså, jeg gjorde det, fordi at jeg følte ikke, jeg havde noget decideret valg. Jeg traf de forkerte venner. Jeg traf de forkerte beslutninger ud fra de forudsætninger, jeg havde. Det var min måde at overleve på. Det var min måde at føle mig nyttig på, at føle mig hørt og forstået på. Det værste er, når du er unge, kriminel og misbruger, det er, at du tror, at det er det rigtige, du laver. Du tror bare, at alt, hvad du gør, det er det rigtige. Og det er så forfærdeligt, fordi det er ligegyldigt, hvad du hører. Så tror du bare, at det, du har sandhed. Og den der indbildning, og den der tro på, at det er det rigtige for dig, trods alt, hvad der kan blive sagt og gjort, det er faktisk det mest forfærdelige. For det på et eller andet tidspunkt, så vågner man op, og når man vågner op, så gør det rigtig ondt. Jamen, nu har jeg det svært med at få troet noget som sådan, fordi jeg synes, alt har gavnet mig på den ene eller anden måde. Men jo, jeg fortryder den tid, jeg har troet, jeg har levet rigtigt. Jeg fortryder den tid, hvor jeg har spillet rigtig mange år i min ungdom, hvor jeg har smadret min krop og mit sind, hvor jeg har smadret min følelsesregister, hvor jeg har smadret også en del af min nærmeste. Altså alt det, jeg har budt mig selv, og alt det, jeg har, det har været det har været det sværeste. At vågne op 10 år efter og føle, at hvad har du brugt? Altså, når man kigger i kalenderen, hvad har du brugt fucking 10 år til? Hvad har du udrettet på 10 år, udover at du bare har været destruktiv? Du har bare smadret dig selv og smadret dine omgivelser. Det kræver rigtig meget at komme videre. Det kræver rigtig meget, og jeg tror aldrig nogensinde, man kommer helt videre. Jeg tror, man tror, der er altid nogle spor og nogle ar og nogle ting, der gør, at man kæmper stadigvæk. Du kæmper stadigvæk for overlevelsen. Du kæmper stadigvæk for at leve og for at overleve, men det er bare på en anden måde. Det er bare uden stimulanser. Det er uden ballade, og det er uden våben, og det er uden det ene, og uden kriminalitet. Det kan være rigtig svært. Det er lige så hårdt at leve og prøve at lade være, som det er at være i. Jeg er 43 i dag, men føler mig ikke som en på 43. Føler, at jeg egentlig er genopstået for 17 år siden, eller for 20 år siden, og jeg har stadigvæk, altså, jeg kan slet ikke forholde mig til min fødselsattest. Jeg har svært ved at forholde mig til alle de år, der er forsvundet. Der er forsvundet ud af mit liv, og føler, at jeg er sådan i kap med tiden om at få livet på godt og ondt. Og løber stærkt arbejdsmæssigt, og løber stærkt på alle planer, for ligesom at indhente noget af det forsømte. Og det går jo ud over en selv, fordi man bliver jo slidt op. Man bliver fuldstændig slidt op. Og det har været svært for min krop at kunne følge med. Jeg har haft mange alvorlige ting. Tæt på blodpropper og hjerneblødninger rigtig mange gange. Jeg har haft en alvorlig leversygdom, som jeg har været under behandling for rigtig meget, og som har virkelig været smertefuld på alle måder. Søvnproblemer den dag i dag. Rigtig meget søvnproblemer. Temperament. Alle de der ting. Ikke? Jeg har tilgivet mig selv ved at gøre nogle gode gerninger over for andre, og bruge de her erfaringer til at hjælpe andre med, og bruge de her, kan man sige, de her smerter til at, ligesom, at hjælpe andre med deres smerte, og så videre. Det har været et kald for mig. Det er jo lige så meget for at genoprette mig selv, at jeg hjælper andre. Det er lige så meget for at holde fast i min proces, og holde fast i at afspejle mig selv, at jeg ikke skal tilbage igen. Jeg aldrig skal tilbage igen. Og det, jeg var i, det var noget lort. Det var noget rigtig skidt. Det er der ikke nogen mennesker, der hverken fortjener eller kan holde til. Så det har været en win-win situation, kan man sige. Og det har været svært at tilgive sig selv i mange år. Der har været mange ting, jeg skulle bearbejde. Jeg skulle bearbejde mange af de dumme ting, jeg har gjort over for andre. Altså andre uskyldige mennesker, som jeg slet ikke har noget med mig at gøre, som ikke har gjort mig noget.
parforhold, som har krakeleret, eller familie, som er blevet udmygt, eller mig selv for den sags skyld. Jeg tror, den største tilgivelse, som jeg stadigvæk den dag i dag arbejder med, stadigvæk, det er at tilgive mig selv, men hvad jeg har budt mig selv. Det der, jeg er på medicin i dag, skal holde sit liv på medicin, og så videre, og så videre, og så videre. Alt det, jeg har budt min krop, alt det, jeg har udsat mig selv for, det afspejler, altså det er min straf-agtigt. Altså det er min, den måde, jeg betaler prisen på. Og så kan jeg godt blive ked af det, når der er nogen unge, jeg snakker med via mit arbejde, alle de her ting, som bare ikke reflekterer. Og jeg ved godt, det tager rigtig lang tid at reflektere. Men hvor har man dog bare lyst til at åbne deres hoved og så råbe dybt ind i dem og sige, stop. Ja, stop. Du vil ikke leve, selvom du er færdig med det om 10 år. Du vil ikke leve i det. Du vil ikke leve i minderne. Du vil ikke leve i det, du har været igennem. Du vil ikke mærke den smerte og leve i den. Susen, kaldes hus, det kaldes jo. Ja. Det kaldes, det er mit hjerte. Det her, det er min identitet. Det er min nye identitet. Det er den identitet, jeg gerne vil være. Det er den person, jeg gerne vil være. Det er det, jeg gerne vil give at være og leve i. Det er ikke bare et arbejde for mig, men det er jo mit liv. Det er jo det, jeg eksisterer for. Ja. Om det er med hjælp af andre eller ej, så er det det, der har dannet, kan man sige, der har været mit fundament for at kunne bruge mit liv konstruktivt og føle mig nyttig i livet. Og så betale mit gæld til samfundet og betale mit gæld til mig selv. At betale og kunne forlade den her, kunne forlade det her jord på et eller andet tidspunkt. Altså, forstår mig ret, med hovedet oprejst. Hvis jeg har børn, at de bare kan være lidt stolte af deres far. At det ikke bliver husket ham som en fucking narkoman. Men at de husker ham som en, der har brugt sit liv fornuftigt.